Hej. Velkommen til Slemmerts. I dag der skal vi åbne packs på min bror. Og vi åbner packs, fordi at, som I kan se op i... Nej, ikke der. I højre hjørne. Om lidt, ikke? Ja. Så er hele Team of the Year ude. Altså årets hold med Messi, Ronaldo og sådan noget. Men kan I ikke bare komme her? Så vi starter med den her. Shit. Og vi skal ikke skifte på noget tidspunkt, vel Tøn? Nej. Det er spændende. Ui. Deal with it. Ej, det er faktisk ret griner, fordi inden vi åbnede, vi diskuterede om vi skulle optage det, så troede jeg ikke, man kunne få noget sådan godt på computeren. Men. Fuck, hvor lort. Nå, Benzema er på næste pack. Come on. Yeah. Jeg giver så meget mus. Come on. Yeah. Okay, bare continue. Nå, det var en lidt dårlig pack, kan man vel sige. Shit. Ui. Den kan man gøre på. Det kan man forstå. Yeah. Packs. Give me pack. Johart, gør det igen. Først Marta, Team of the Year in my pocket. først Parto, så Marta, og nu Philip Lahm. Men hvad sker der nu? Hvad får vi nu? For noget godt, Tony. Hvad får vi nu? Yes. Commander her. Yes. Hvem er det? Nå, okay. Nå. Klose. Fuck dig. Nå. Klose. Okay. Ej. Taler til ham. Han er ikke noget værd. Han er okay god i heading. Nå, Men han er ikke noget værd, men bare for at være sikker, så kvitterer vi ham. Ej. Jo. For kæs. I like these contracts. Sendt til 3 par. Er det noget værd? Aner det. Og jeg har ikke så meget plads. Nå. Så kviksælger vi igen. Så har vi det nu. Nu er det nu. Har vi ikke 2 tilbage egentlig? Jo. Går vi ud. Okay. Koster. Chumwit. Yeah. Shit. Ej, okay. Shit. Okay. Fint nok. Er det ikke? Jo, den er det. Okay, vi... Ej, jeg tror ikke, Jong han er så meget værd mere. Er det? Nej. Han er meget Nej, værd. han er da fint. Han er sejr her. Skal jeg sige det. Fuck, han er nice over ham der. Nå. 3000 kviksel. Ja. Kviksel. Så har vi 60. Du Så er det. Ikke gå og grine. skal ikke gøre grin. Nå, kom så. Grønmand. Marsmand. I er noget godt. Kom så. Matej! Valencia. Ja, det er det. Ja. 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 Ej. Nej. Tror jeg. Du skal ikke efterligne. Du skal ikke gøre grin. Nej. Man kan ikke sige det. Nå, jeg tager lige dem her lidt senere, og så siger vi, skal vi lige et fodbold. Eller nej, jeg har ikke et La Liga-hold mere, fordi at der er det der market på. Jeg ved ikke, om I ved, hvad det er. Men Alle spillere falder af værdi. ja. Så det går der til dem. Ja, og så kan I se mit hår. Ej, Fantastisk. fantastisk. Er det ikke flot? Altså. Øj. Oi. Ham glemte jeg lige at sige, men ham beholder jeg. Men det var faktisk den penge, vi får i dag. Og jeg håber, I nåede det. Så Vi ses. vi ses.